Jeg fik ikke lige fat i dit navn. Leif. Du er ved at få et eller andet på her. Hvad er det for noget? Det er for min seletøj til at kunne svæve i en faldskærm. Så er det rigtigt. Skal du ud og springe faldskærm? Det håber jeg da. Holy cramol. Sammen med ham der? Sammen med ham, som hedder... Stefan, tror jeg. Ja. Jamen, han har lavet to spring tidligere i dag, så det var gået fint nok. Det er så du bliver hans tredje. Nej, det er bare vildt. Ja, jeg har prøvet det en enkelt gang, når jeg fire. Det bliver godt. Sådan der, mand.